Hey, har jeg ikke set dig før? Jo, Lad mig gætte. Du virker bare så bekendt. Er du skuespiller? Nej. Jo. Nej. Jamen, jeg har set dig i tv. Jamen, ja, nej. Kan det ikke passe, at du har været med i et eller andet program? Nej, vi har arbejdet sammen. Nå ja, vi skulle da arbejde sammen på i pizza, mand. Ja, vi stod bare. Nej, vi arbejder sammen nu. Ja, ja, ja. Altså, det var, ja, jeg sidder skråt overfor derhen ved vinduet. Ja, ja, sgu da. Ja, kvalitetssikring. Ja, jo. Ja, men hej.